Rigtig glædelig jul alle sammen. Jeg er virkelig ked af, at jeg ikke kan være over ved jer i dag. Men vi har i familien en tradition, der nu går 20 år tilbage, og den faldt altså lige på den 14. december. Men I må se mig her. Jeg håber, I får en fantastisk fest. Det ved jeg, I gør. AIDS-fondet betyder noget ganske særligt for mig. Hver gang man kommer ind i fondet, hver gang man snakker med nogen, hver gang man møder en på gaden, så fornemmer man en meget, meget stærk ånd af hjælpsomhed og omsorg og kærlighed. En af mine venner pointerede her for ikke så længe siden, der er meget let til knus og kærlighed i AIDS-fondet. Og det har han faktisk ret i. Og den fantastiske godhed og den røde farve på sløjfen, den gør, at AIDS-fondet må være det allerbedste sted at fejre sin jul. Vi har været igennem noget af en foranderlig tid her det sidste års tid. 4 organisationer er samlet til nu 1. Vi har haft til huse på 4 forskellige adresser, og nu er vi igen under et tag. Jeg har sammen med et par andre, som også er her til stede i dag, fulgt fusionsprocessen rimelig nøje lige fra starten. Og jeg må sige, at det er en helt fantastisk proces, og alle har virkelig bidraget ekstremt konstruktivt til, at det her kan lade sig gøre. For sagens skyld. Og det er stort. Jeg har hørt nogle af de her professionelle fusionsfolk sige, at det faktisk er meget svært at fusionere NGO'er, ligesom vores. Og det er fordi, der er så mange, der tænker med hjertet, i stedet for, som de gør i bankerne, med pungen. Og her tænker jeg selvfølgelig ikke på sædbankerne. Nej, det har været en fantastisk proces. Og jeg vil gerne takke jer alle for den indsats, I har gjort i forbindelse med den fusionsproces. Og gjort, at vi nu kan fejre jul som en stor familie. Det er stort, og vores nye størrelse, det kan løfte os til endnu højere mål og give os endnu større indflydelse i fremtiden. Det er også utrolig imponerende at se så mange aktiviteter, der rummes i AIDS-fondet. Både inde i huset og uden for huset. Det vil altså anonym testning og rådgivning af både dem, der er smittet og nogen, der vil undgå at blive smittet. Det vil altså informationskampagner, støttearrangementer, medlemsværvning og mange flere ting. Jeg vil gerne takke jer alle sammen for den indsats, I hver især gør. For uden jer vil AIDS-fondet være intet. Det blev også et år, hvor vi for alvor fik vores nye protektor, hendes kongelige højhed, prinsesse Marie, at se. Og hun gør virkelig et stort arbejde, og jeg synes, det er fantastisk at opleve, hvor indlevende og oprigtigt hun faktisk går ind i AIDS-fondets arbejde, og også i AIDS-sagen i det hele taget, både nationalt og internationalt. Også en stor tak til vores præsidie, Susse Wold, præsident, som genover lagde hus til i forbindelse med Laurits.com auktionen. Også en tak til alle de andre præsidiemedlemmer, som altid stiller beredvilligt op og taler AIDS-fondets sag. Og endda sådan en dag som i dag, hvor man kan forestille sig, at der er rigtig stor juletravlhed i langt de fleste familier derhjemme. Jeg vil også gerne takke alle dem, der støtter vores arbejde. Det er både virksomheder og frivillige, som f.eks. Jens Christian Wandt, som igen i år arrangerede en uforglemmelig julekoncert i Trinitatiskirken. Og tak til de hundredvis af frivillige, som går ud på gaderne og hjælper og taler AIDS-fondets sag. De er måske ikke med i dag, men hvis I ser nogle af dem, så husk at takke dem. De gør et fantastisk arbejde. Mange har gennem det sidste års tid spurgt mig, om ikke AIDS-fondets arbejde nu var slut. Der findes en god medicin, som gør, at folk lever godt og lever længe. Og så siger jeg, nej, det er nu, at AIDS-fondet skal ind
at komme helt i mål og komme helt i hus. Og det kræver stadig rigtig meget arbejde. Inden jeg slutter mit engagement inden for AIDS-sagen, så er der opnået 3 forskellige ting. Det kan godt være, at vi ikke lige opnår dem alle 3 på samme tid, men der er i hvert fald 3 ting, som jeg personligt vil arbejde for, at vi kommer til at opleve. Og den ene, det er, at alle, både her i landet og ude i verden, kan leve godt og fordomsfrit med HIV. Den anden er, at alle kan undgå at få HIV. Vi skal have nogle forebyggelsesredskaber, der tilsammen eller enkeltvis kan hindre, at man får risiko for at blive smittet. Sidst men ikke mindst, så skal vi have lavet en kur mod HIV. Vi har set hos den såkaldte berlinske patient, at man faktisk godt kan blive rask og få fjernet sin HIV-virus i kroppen. Det skal man kunne gøre af medicinens vej, og derfor foregår der i øjeblikket, både nationalt og internationalt, en meget stor forskningsindsats for at komme væk og af med det kroniske virus, HIV, som sidder i kroppen. Det skal vi have væk. Så AIDS-fondet, det har masser at lave, og det kommer til at bestå i rigtig, rigtig mange år. Og med den indsats, alle jer, der er her i dag, gør hver eneste dag, året rundt, så kan AIDS-fondet og AIDS-fondets arbejde kun blive en meget stor succes. Og med de ord vil jeg gerne ønske jer en sindssyg, fortrinlig, fantastisk julefest. Med alt, hvad der hører med til det. Og så vil jeg gerne afslutte med at udbringe en skål for jer og for AIDS-fondet. Nu vil jeg jo til allersidst her have stået sammen med Henriette, direktøren og den øvrige direktion, og rejst mit glas. Men jeg vil nøjes med at takke direktionen, som jeg har fantastisk arbejde med, og så vil jeg hæve mit glas alene og sige: AIDS-fondet, længe leve! Hurra! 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 Og så det lange: hurra! Rigtig glædelig jul.